Igen. Jamen, der er noget mus her. Og nu opfører det dig normalt. Sagde unge mand, hvad kan jeg hjælpe med? Nej. Hvad? Hans ansigt er jo animation. Prøv at se hans øjenbryn, og så det der mund der. Zoom, zoom, zoom. Zoom ind. Gør. Ja, der. Han lavede det. Det skal bare ind på YouTube, det her. Det skal det. I bliver berømt, guys. Det er fingre med. Det er jeg glad for. Nej. This is how not to behave. Hans ansigt er det vigtigste. Ja, der. Prøv at se. Ordentlig zoomer der. Forfilm til mig. Det er fedt. Roman, det ser sjovt ud. Han ligner sådan en rigtig bad guy. Ja. Sådan rigtig Spiller bad. poker eller sådan noget. Forskel på at ligne er det. Ja, det er det. Det vil jeg, der vil Prøv jeg lige at sgu filme den Det er søde. jo ligesom Den søde. Oh my god. Con movement. Ej, det er det sjove indslag, vi skal have med. Joy? Det kommer noget sjovt. Sindssygt meget, man breakede mig til det der med. Må du høre det? Ja, da. Det var det, vi skulle have. Det var det, vi skulle have. Mere af det. Mere. Mere! Mere moves. Ja, Robert. More moves, baby. Det der, godt. Men, det var ikke godt. Hun kommer bare med lyde, hun danser ikke. Nej! Fordi der skal jeg bruge, Prøv at finde, hun er lidt fornærmet lige nu. How not to behave in a working place. Ej, du bliver ved, mand! Og så snakker de med sådan ungdomssprog, som jeg ikke forstår. Sidste! Det går helt amok, ikke? Og så stopper det. Hvad kan jeg hjælpe dig med?